til dags, der vil folk gerne snakke, som om de havde noget at sige. Men der kommer intet ud, når de bevæger deres slæb, og de har jo ikke noget på negativ. For når jeg står på Barrasso og bestiller dobbelt espresso, så vil bierne have min auto, for det er så nede med min stilo. Og når jeg er færdig med min live show og et par 100 kalorier, så det er godt, at vi er groupies, for jeg kan ikke få nok at sige. Det er derfor jeg smiler over hele 5 øren. Folk blev mundlamme, da jeg kom ind ad døren. Hvad der med dem, kan de ikke score tekst, så må daddy hellere lade dem nogle tekst. Jeg giver så meget, jeg giver så meget af mig selv for tiden, og hatten den er flået af for længe siden. Så hvad er det, det er right? Hele landet er så nede med mig, men nogle gange tænker jeg, kan jeg stadig komme op i gear? Er det Monday værd? Men så hører jeg, hvad folket siger. De siger til os, de har brug for et held nu. De siger til os, de vil have en ny video. Nick og Jay, hvad der med jer, hvor I hen nu? Kom tilbage igen, kom tilbage igen. De siger til os, de har brug for en handleplan. De siger til os, de vil have det værst tilbage. Og jeg kigger på dem og siger, okay, det er ikke noget problem, der markerer endnu en. De siger, det klæder så blæres, og de fleste i landet kan rappe vores vers. De siger, helt ærligt Jay, helt ærligt Nick, hvis det ikke kommer fra jer, er det ikke særlig fedt. Så vi er stadig på farten, og vi er stadig dem, de andre ikke må lege med, ligesom Larsen. Nogen kalder de Nick og Jay, andre tænker fuck dem, men pigerne fortæller mig, jeg er hotter end Justin. Baby, brug din booty, din dreng er nummer 1, ligesom de gjorde det umuligt, og blev ved og holder hele klubben åben med